Det er kun dig selv, der kan gøre det. Nu kommer den. MGP-missionen. Det er helt vildt. Jeg skal til MGP-audition. Sawsan kommer i fjernsynet. Det her, det er Karl. Og Karl, han er flyttet fra Jylland til København. Se på mig. Hvorfor sender du den ikke hjem til MGP? Jeg må ikke for min far. Spil væk, jeg er ligeglad. Du skal med til den konkurrence. Men hvordan har du tænkt dig, det skulle lade sig gøre? Jeg sender på lov. Jeg sender på lov. Kære far og mor, jeg er taget på en mission. Han skriver, at han er taget på en hemmelig mission. Hvor plejer de at være sammen? Fuck. Din søn har kidnappet min datter. Det er de! Vi står her hjemmefra. Det er jo helt sindssygt. Ved du hvad, Sosa? Jeg tror, det er en rest, men du vinder den der X-faktor der. MGP. Hvordan det ender, må du vente med at se. MGP-missionen kommer snart i din biograf.